Hej YouTube, det er Tino Andersen her. I dag skal vi spille noget Ticket på en server med mine fætter. Hey! Nå, skal vi gå i gang? Ja. Jeg kan lige vise lidt rundt. Ja, det er vores hus. Eller det er mit rum. Ja, og det her det er mit rum, men jeg har flyttet nogle af mine ting derind. Fordi at vi fandt ud af, at vi godt kunne åbne hinandens ting, hvis vi bare skrev noget. Ja. Det er meget fedt. Og så... Ja, jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Hvad skal vi lave? Noget fedt? Og ved det? I netter. Har du ikke Blockbreaker? Jo. Du kan bare tage den. Så der er skrevet noget i netter. Vent lige. Nej. Jo. Okay, jeg går ned. Vent, sagde jeg. Jeg går ned, sagde jeg. Ja, og jeg sagde vent. Mufasa. Jeg kommer nu. Og jeg har jetpack på, så flyver jeg bare rundt. Jeg tager lige noget kul bare for at få noget MC. Jeg elsker EMC. Og vi skal huske at sætte sparkler jo. Ellers skal dem, der ser videoen, ikke se en ski. En fæ-ski. Hvor er du? Jeg er lige ned, når du kommer ind, så er jeg til højre. Og jeg magter ikke koge så meget kul, mand. Og hvor er det? Er det der, hvor der er totalt mørkt? Hvor er du? Jeg vil gang. Ja, det er også hej. Hej. Efter mig. Vi skal finde noget lava og have en spand. Eller vi skal have noget vand og en spand. Eller vi skal have noget... Ja, vi skal have noget... Vi skal have... Er der vand i spanden? Nej, men jeg prøver at tage det der her. Du er helt op på enden, der hvor du kommer ud. Det var det jeg gør, ikke? Jeg står nede og venter på enden. På hvad? På dig. Der er heller ikke noget heroppe. Jeg har en spand med vand. Fedt. For helvede, jeg hader når man spiller på server nogle gange. Selvom man hugger en blok, så kommer den bare nogle gange igen. Det er fucking irriterende. Ja, jeg har fundet lava. Nå, bøsse. Okay. Ikke fordi jeg har noget imod bøsser. Det siger du altid. Yeah. Hvor fucking helvede er du? Au. Jeg kan ikke hen til noget lava. What? Mit vand forsvandt bare. Jeg ved ikke, hvor jeg er fra i evig. Kom herhen til mig. TP til mig. Nej, TP til mig. Jeg hvor der er obsidian. Ja, jeg hvor der er vand. Ja, jeg er hvor der er obsidian, lava og vand. Nå, men jeg skal lige have det her satir. Hvorfor kan jeg ikke sætte mit vand? Bugger det her lort eller hvad? Ja, det gør. Okay, det er fucking dårligt at have vand. På en shaver. Okay. Erik. Hassan. Request sent to newbie. Erik Peter. Hold nu kæft. Det står der. Du skulle da pisse. Du er lige så meget noob som mig. Jeg kan ikke se dig. Nå, nu kan jeg godt. Prøv at se, hvis jeg sætter vandet. Nu kunne jeg godt. Lige før kunne jeg ikke. Jeg er sådan en tryllemand. Okay. Okay. Er du okay? Nej. Har du taget liveren med? Ja. Jeg var helt ikke idiot, mand. Det er du da nogle gange. Eller altid faktisk. Hvis jeg skulle slutte. Nej. Hvor lang tid har du optaget? Snart 5 minutter. Jeg har optaget 5 minutter og 30 sekunder. Fuck, du har optaget lang tid, men jeg troede, du startede efter mig. Det gjorde jeg da også. Ja, den kan du så optage mere end mig. Det ved jeg ikke. Hvor skulle jeg vide det fra? Fordi du er bøsse. Jeg skulle da ikke bøsse. Det tror jeg aldrig gør. Jeg tror, at du er en kæreste. Men du siger, du ikke har. Du er så pisse. Hold nu kæft. Undskyld.
Gay. Tjena. Gay. Gay. Der er sket noget meget godt. Og hvad er det? Ej, jeg troede, vi havde mistet min liver. Nå. Pro. Nej, vi har ikke mistet den, så det er pro. Det er brød. Nej, det er ikke pro. Det er brød. Det er ikke pro. Pro. Jo, det er fucking brød. Nej, det er ikke pro. Okay. Nej. Hold til det. Shit! Jeg var fucking tæt på at ryge ned i lava. Hey. Bang in the sky. Come on, right away. For saving sound. Ja, tungsten. Fuck, det er dårligt. Nej, det er sgu da ikke. Vi skal have nogle diamonds. Nogle diamonds. Vi har nogen, men vi skal bare købe det til nogle flere. Jeg skal have masser i en scene. Det kan godt være, at jeg synes, det er sådan noget, at man har en kondenser i Turkic Classic. Men ligesom Gek siger, det er bare moderne. Fuck. Jeg rører noget i lava. Jeg har en spand med vand i, jeg godt. Prøv. Nej. Total spassers flyvning her. Og sådan der. Og som sagt, jeg har den bedste jetpack her, på grund af, at jeg har en electric. Au, nu dør. Det dør. Hvad? Jeg satte vand? Gør du? Jeg er død. Jeg satte sgu... Tag dog mine ting, mand. Jeg TP'er lige til dig. Nej. Kom nu, for helvede. Jeg skal have mine ting! Nå, for helvede, jeg kan ikke bruge det. TP accepted. Noob. Hvor fuck er du henne? Jeg har med alt det der. Alle mine ting er jo her. Er du blind eller hvad? Nej, jeg har ikke kigget efter. Bøsse røv. Fuck you selv, altså. Fuck you selv. Siger du? Ja. Hvor meget obsidian har du? 2? 47. Ja, du har sgu da ikke. Jeg har 8. Så jeg sagde, at Det er sgu da ikke 47. Lad nu være med at sætte når det stille. Sæt hvad? Vand. Hvorfor? Det er mig, der bestemmer. Nej. Det er det ikke, det er mig. Du er fucking lille. Nej, du skal ikke sige din alder, fordi jeg siger aldrig sin alder på YouTube. Du er også ældre end mig, ikke? Jo. Jeg så hold kæft. Du skal ikke sige din alder. Fordi det skal være hemmelig security. Nej! Jeg troede, jeg mistede min liver. Ej, det siger du sgu da hele tiden. Det skal fucking meget sådan noget, bare sådan. Nå, så mister jeg alligevel. Nu er jeg glad. Hvor lang tid har du optaget? 9 minutter og 20 sekunder. Jeg har 9 minutter nu. Nå. Lige præcis. For helvede, jeg vil tage den her lave igen, mand. Hold nu kæft. Det er ikke dit, mand. Nej, der. Jeg siger til en gang for sjov. For helvede, jeg kan ikke komme op herfra. Sidste stykke op til den, og så slukker jeg optagelsen. Hurtigt. Fedt. Fuck my bug. Nå, men YouTube, det var alt for denne gang. Vi ses her fra gaming på en server. Yeah. Ses YouTube. Hej.